Velkommen. I dag der kigger vi på mine fødselsdagsgaver her. Det første sæt er kampen mod Hydro Man eller sådan noget. Det er et Spider-Man-sæt. Far for morgen. Man får Spider-Man med Mysterious, Hydro Man og Mary Jane, MJ, som man kalder det. Og næste ting er det her sæt. Det er et sæt, hvor der er morgenstryg med, der er morgenmad. Det er også rimelig fedt, og jeg kan i hvert fald godt lide derfor. Næste ting er en mikrofon. Rimelig cool, synes jeg. Jeg bruger den ikke i den her video, på grund af, at jeg har fået to af dem. Så jeg ved ikke helt om, ja, vi skal have byttet den ene, og så den ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke har brugt den. Nå, men i hvert fald, jeg har ikke brugt den til den her video, så det bliver en meget bedre video. Nu så kommer vi til en bog, jeg har fået af min mormor, hvor man får... Hun laver det hver år, hvor jeg kan se alle de billeder af mig, sådan en for i loven, ja. Og så rimelig gode. Nu går vi videre til den. Det er den her Groot, rimelig gode. Min fætter har lavet noget perler, og det synes jeg er vildt sejt, så den er virkelig fed. Harry Potter bog, den kommer jeg til at læse, cool også. Jeg tror også, den er virkelig god faktisk. Men jeg ved ikke helt, jeg har aldrig læst Harry Potter, jeg har kun set film, når de er lidt uhyggelige, synes jeg. Men ikke toren, så ja. Næste ting. Penge til Star Wars. Skywalker Saga, et nyt spil. 50 kroner til det, selvom det koster 300. Men det er også virkelig godt, at jeg har fået nogle penge til det, og jeg har lavet 100 kroner eller sådan noget. Så. Altså med dem. Dem giver mig 100 kroner. Så. Næste ting er den her. Det er en nøglering for Fortnite. Black Knight skinner, hvis I kender det skin. Også fedt. Så har vi her Fortnite-skilt. Den er cool også. En magnet. Den skal også hænge op. Den er mit fedt også. Så har vi til en virkelig sej ting. Det er en tegnepind. Sådan en, der er virkelig god. Jeg kan lige vise jer, hvordan det ser ud, når man tager. Her har vi pinden. Rimelig cool også. Ja, den ser sådan her ud oppefra. Den er virkelig god til at tegne, synes jeg. Men jeg skal lige vende sig til det starten, så jeg ved ikke, jeg er ikke så god endnu. Men der kommer også måske nogle fede videoer med den. Det ved jeg ikke. Ja, næste ting er den her base. Der kommer også nu en video i dag med det, tror jeg, hvor jeg viser det. Som mange af mine videoer. Ja, det er virkelig flot. Det er lidt svært at se her, men det er sådan Iron Man's så gear og sådan noget. Næste set er det her virkelig cool også. Hele Avengers-basen, du på Hulk, Thanos, hvad nu hun hedder. Iron Man, Captain Marvel, en App Rider. Og jeg glemte lige at sige, hvad du får det her. To App Rider, en kæmpe Hulk, Buster dragt. Der er ikke lige en minifigur, men hans helt gamle Mark 1 dragt, som I kan se der. Så er det en Marvel i. Jeg kan ikke se det her, hvor Mark 4 eller sådan noget dragt. Og Mark 5. Ja, alle de der seje dragterne har. Ja, kan ikke lige se det her. Ja. Det var alt for den her video. Håber I nyder den. Ja, og vi ses. Aldrig igen. Jo, det gør vi. Vi ses snart. I dag. Senere. Hvis nogen ser min video. Vi ses. Sorry. Det er godt.